Lukas Sørensen, det bliver til en bronzemedalje her ved DM i linjeløb. Hvordan har du det med den præstation? Jeg vil sige, taget min forberedelse i betragtning, så er jeg rigtig glad for en bronzemedalje. På maskot, der vidste vi kørte efter sejren. Og da Carl Frederik og Nikolaj de kører afsted ude på ruten, der... Jeg ved bare, at jeg skal med der, fordi Carl Frederik han er stor favorit. Og så, ja, at jeg kan holde feltet bag mig til mål, det er jeg rigtig glad for og stolt over. Og du nævner her med taget din forberedelse taget i betragtning. Hvad mener du med det? Det er fordi, at jeg har været ude med en forkølelse, hvor jeg var sengeliggende i 4 dage. Også med feber og sådan noget. Så jeg har faktisk kun været ude 3 gange, lige at rulle en time inden NDM i enkeltstart. Og så punkterer på enkeltstarten, og også inden ude for rigtig meget uheld der. Så ja, der har været lige i ugen op til, der har der været lidt nogle ting, der har gjort, at det ikke har været helt optimalt. Men så er det godt at hive en bronzemedalje hjem. Her i målområdet, der fik vi nogle meldinger om, at det blev splittet til atomer derude ude på ruten. Og så kommer I herind på finaleomgangene. Hvordan oplever du finalen? Jeg oplever den rigtig hektisk. Da vi kørte på sidste omgang, så blev jeg fanget på den lille cykelsti derovre. Herinde i byen. Og så ved jeg godt, så har jeg en opgave, jeg skal lukke. Og der er en af mine holdkammerater, han er rigtig god til at få lukket derned. Og så får mig og ham komme op til den forreste gruppe. Og så da jeg ser, at de kører, så ved jeg godt, det er dem, der ligger derude, så tænker jeg, hvad der sker med. Og så den bliver bare splittet. Til sidst er det bare dem, der har været bedst til at spise og drikke derude, og dem, der har haft mest overskud af det sidste, det er de stærkeste. Her til sidst, hvis du skal sætte nogle ord på jeres DM-weekend her på Mascot Workwear, hvor tilfreds er I så på holdet? Det er ikke nogen hemmelighed, at det ikke har været helt optimalt. På enkeltstarten, der havde vi lidt en fidus til mig, Simon og Anders, som gerne skulle køre top 10 alle tre. Og vi får en mand, som bliver nummer 11, og så mig derude for uheld, og Simon der heller ikke rammer hele dagen. Det er ikke helt optimalt, og så vil vi selvfølgelig gerne have stået øverst på det i dag. Tusind tak skal du have. Tillykke med bronzemedaljen.